Ja, tak for den. Endelig. Min arm er helt igen. Får jeg så min gave? Ja da. Kom og få et kys. Får jeg kun et kys? Du får det hele. Ja. Men hvor Freja? Hvem er du? Du er jo rødhåret og har fuldskæg. Og hvorfor ser du så sur ud? Jeg tror, jeg danser ikke. Med Jonas mand! Lad hende løbe. Hun er gammel. Vi ses igen, Thor. Jeg er ikke færdig med dig. Venner, kom! Vi henter Sif og Loke og tager hjem til Asgård. Bare så I er advaret. I er inviteret til gilde. Hvad fejrer du, Thor? At jeg skal giftes.